Okay, prøv lige at tænke over det her. Har du nogensinde haft en tanke, der bare føltes fremmed? Altså en pludselig bølge af frygt eller vrede, der bare rammer dig ud af det blå? Det er præcis det her, vi skal dykke ned i. For vi skal se på Helena Blavatskys ret chokerende opdagelse, en gammel gnostisk advarsel om en hemmelig krig. Og den krig, den foregår ikke derude på en slagmark, den foregår lige herinde i dit eget sind. Og det her spørgsmål, det er ikke bare sådan noget filosofisk sniksnak. Nej, ifølge Helena Blavatsky, hende der grundlagde Teosofisk Samfund, så er det her måske det allervigtigste spørgsmål, du overhovedet kan stille dig selv. Hun brugte jo hele sit liv på at rejse verden rundt og studere de her oldgamle, glemte tekster. Og det hun fandt var, jeg er ret foruroligende, beviser for, at svaret på det spørgsmål desværre ikke altid er et klart ja. Når hun så siger, at mennesket er sin egen frelser og ødelægger, så er det altså ikke bare poesi. Slet ikke. Hun pegede på en helt konkret, operativ mekanisme inde i vores eget sind. Forestil dig en slags kontakt, en afbryder, der enten kan tænde for dit absolut fulde potentiale, eller kortslutte hele systemet og sende dig direkte i, total trældom. Okay, så lad os snakke om det her usynlige fængsel. For ifølge de gnostiske tekster, som Blavatsky dykkede ned i, så er det her det mest geniale fængsel, der nogensinde er designet. Og hvorfor er det så det? Jo, fordi fangerne, det er os. Vi bygger det selv, mursten for mursten, helt uden at ane, at vi er spærret inde. Så hvem er arkitekterne bag det her mentale fængsel? De hedder arkonter. Og du skal glemme alt om konger, præsidenter eller diktatorer. Gnostikerne beskrev dem som interdimensionelle energiparasitter. Deres metode er ret udspekuleret. De planter en lille tanke af frygt, eller vrede, eller misundelse ind i dig, og så spiser de simpelthen den energi, som de her følelser skaber. Ja, jeg ved det godt. Det lyder fuldstændig som science fiction, ikke? Men Blavatsky insisterede på, at de her gnostiske skrifter var utrolig præcise og specifikke omkring, hvad de her væsener var. Så lad os lige zoome ind og se. Hvad er en arkon egentlig for en størrelse? Og det er altså super vigtigt at forstå det her. Vi taler ikke om dæmoner med horn og træfork, som i en eller anden gammel bog. Slet ikke. Tænk i stedet på dem som utroligt udspekulerede hackere. Hackere af bevidstheden. De har simpelthen fundet en bagdør. En slags energetisk bro, der går direkte ind i vores sind. Og nu kommer vi til en ret skræmmende statistik, som hun fandt i de her tekster. Den påstår, at den der pludselige, intense, presserende tanke, du ved, den der skriger på din opmærksomhed lige nu, den har en 90% chance for slet ikke at være din egen. Det er præcis det, de kaldte en arkonisk indsættelse. Men heldigvis er der en måde at spotte dem på. En måde at kende forskel. Blavatsky kaldte det for oprindelsestesten. Og den er ret simpel, faktisk. Ægte tanker, dine tanker, de føles ekspansive. De skaber forbindelse, de inspirerer til vækst. Men de her arkoniske indskydelser, de gør det stik modsatte. De skaber adskillelse, de puster til frygten, og de får hele din verden til at føles trang og lille. Okay, indtil nu har det hele lydet ret dystert. Det er jeg med på. Men det her historien tager en drejning. For den allervigtigste opdagelse, Blavatsky gjorde, var, at hele det her imponerende kontrolsystem, det er bygget på et fundament, der er fuld af revner. De er nemlig ikke almægtige. Langt fra. Faktisk har hele deres system 4 helt fatale brister. Og at forstå de her 4 brister, det er det absolut første skridt på vejen fra at være fange i dit eget sind til at blive fri. Prøv lige at se godt på de her 4 punkter, for de afslører den helt store hemmelighed. Arkonerne har ingen magt selv. 0. Det eneste de kan er at låne, omdirigere og misbruge din energi. Tænk over det. Alt det de bruger imod dig er noget de har taget fra dig til at starte med. Så det store spørgsmål er selvfølgelig, hvordan udnytter vi så de her svagheder? Jamen, Blavatsky gravede endnu dybere i de gnostiske tekster og fandt svaret. Hun sammensatte en slags praktisk værktøjskasse. Tænk på det som et mentalt selvforsvarskursus. Her har vi 4 af de helt centrale teknikker. Det er en slags psykisk gymnastik, der kan styrke dit mentale immunforsvar. Og læg især mærke til den, der hedder bryd samtykke. Det er simpelthen bare en mental handling, hvor du siger, nej tak, den tanke accepterer jeg ikke, og bum, så trækker du din energi tilbage. Eller nuværende anker, som er genialt til at hive dig ud af fortidsgrublerier og fremtidsbekymringer, lige præcis der, hvor de her arkoner elsker at operere.
Men den allermest avancerede teknik, det er den her, som Blavatsky kaldte bevidst alkemi. Her handler det ikke om at kæmpe imod en frygttanke. Nej, i stedet tager du energien fra tanken, og så transformerer du den helt bevidst til det modsatte. Til mod. Du vinder simpelthen deres angreb til brændstof for din egen personlige vækst. Ret smart, ikke? Og det her er ikke bare en kamp, du kæmper for dig selv. Slet ikke. Blavatsky var helt overbevist om, at hver eneste person, der lærer de her teknikker, bidrager til noget, der er uendeligt meget større. Nemlig en planetarisk opvågning. Ifølge de her kosmiske cykluser, som hun brugte så meget tid på at studere, så befinder vi os lige nu i et helt utroligt sjældent planetarisk vindue. Hvad betyder det? Det betyder, at sløret mellem dimensionerne lige nu er tyndere, end det har været i tusindvis af år. Og det gør det altså markant lettere for os alle sammen at gennemskue og bryde fri af den her økonomiske indflydelse. Og nu kommer vi til den måske mest håbefulde del af hele hendes budskab. For det her kræver ikke, at alle på planeten vågner op. Slet ikke. Det kræver bare, at en lille, men virkelig dedikeret gruppe når det, man kalder en spirituel kritisk masse. Og tallene her er ret forbløffende, når man tænker over det. De gamle gnostiske beregninger pegede på, at hvis bare 3-5%, altså en ret lille del af os, formår at udvikle den her arkoniske immunitet, så vil det udløse en kæmpe resonanseffekt. En slags kaskade, der i sidste ende kan frigøre hele menneskeheden. Så hver eneste person, der lærer de her teknikker, bliver til et lille lyspunkt i det store netværk af menneskelig bevidsthed. Dit indre arbejde er med andre ord ikke kun for din egen skyld. Det er som at kaste en sten i vandet. Du skaber ringe af lys, der spreder sig og løfter alle omkring dig. Og det bringer os til Blavatskys allersidste budskab. Et budskab, der var rettet direkte mod os, der lever i dag. Hendes påstand var, at arbejdet er næsten færdigt. At vendepunktet er lige inden for rækkevidde. Hver eneste person, der i dag beslutter sig for at tage kontrollen over sit eget sind, er med til at skubbe os det sidste stykke over mod stregen. Så det sidste, provokerende spørgsmål, hun efterlader os med, er du en del af det vendepunkt?